Okay, vi er færdige, og jeg står og filmer. Og jeg synes, vi skal se det færdige resultat. Oh my god. Alt er fjernet. Bortset fra den der klamsten. Og så skal vi have sat en masse noget på væggen, så det kommer til at se helt nyt ud. Og så bliver det og så nye vinduer. får vi en hel masse nye møbler og sat ind. Og døre. Orange skydedøre, som vi har set. Ja. Og neonlamper. Det ser godt. Det er mega fedt. Det er sgu lys. Nej. Maja i det nye rum. Ej, jeg glæder mig seriøst. Det har ikke. Så hvis I kommer og besøger os, så pas på den her. Det er bare kornkværnen. som vi så laver op til vores mailbog-tegn. Så sådan. Så får vi bare vores mailbog. Som tænk på det der skal vi have ordnet. Og væggene, som I nok kan se. Og vinduet. Jeg skal sætte en ny dør på herovre og her. Og det er fordi, at som I kan se, så den her dør, den har jo sin charme. Det er en gammel trædør til den gamle gård. Så derfor så sætter vi, for vi ikke skal fryse, en anden dør indenunder. En, som man kan rive til side sådan der. Og så er det lukket. Og så gør det også mere varme, så vi ikke behøver at fryse. Nemlig. Hvilket jeg behøver ikke. Og så hvis vi får råd til det, skal vi så meget have spejl til at kan danse foran der. Det kan være mega awesome. Det kan seriøst være. Det vil jeg gerne have. Every day I'm shuffling